Altså, er I friske? Ja! Okay, er I rigtig friske? Ja! Yeah! Et og Mette 2, og det er altså Mette 2 her og Mette 1 her. Mette, hvad sker der i dag? Jamen, i dag er der byløb, så vi løber en 6 km i dag. Altså, 6 km, det er meget. Nej, det er okay. Det er helt fint. Hvad har du spist, inden du gør det? Jeg har ikke spist noget. Jeg har ikke spist noget i 4 timer. Der skal ikke være noget i maven, når man skal løbe. Det må der ikke være. Nej. Sig mig, du er også, er du løbetid, eller hvad? Ja, det kan man godt sige. Du har en kæreste, eller hvad? Ja, det har jeg. Okay. Så er det ikke noget med dating og ud at løbe efter nogen? Nej, det er det ikke. Lidt sjovt skal det også være, ikke? Men der står noget på ryggen. Jeg skal lige prøve at se. Sundhedscenter Nykøbing F. Ja. Det vil sige, at I gør en god gerning her. Ja, det gør vi. Vi løber for firmaet her i Nykøbing. Mette 2, du skal også sige noget. Skal jeg også sige, men jeg ved en ikke. God gerning. En god gerning for Sundhedscenter Nykøbing. Ja. Og hvad præcis er folk, der står gerne vil løbe, men ikke rigtig tør? De skal bare se at komme afsted. Okay, held og lykke med det, Mette og Mette. Tak. Hej. Annette, mor til en lille Karoline, du skal ud og løbe. Det skal jeg, ja. Men er det ikke synd at lade en lille løb med der, sådan en lang tur? Nej, ikke. Vi når også med de 2 kilometer, så det synes jeg ikke, det er. Det er hende selv, der har presset på. Ja, har mor lukket dig til det? Nej. Men du elsker at kunne løbe langt, det kan du godt, ikke? Ja, jeg løb også sidste år. Gjorde du det? Hvad nummer blev du sidste år? Det kan jeg ikke huske. Men du blev en af de hurtige, det gjorde du. Jeg ved ikke helt. Men held og lykke med det, ikke? Ja, tak. Det er godt. Okay. Og held og lykke med turen. Tak for det. Det er godt. Christine, hvad skal du at løbe? Jeg skal ud og løbe 2 kilometer. Hvorfor kun 2? Kan du ikke bare tage 10 kilometer? Jeg kunne godt have taget 6 eller 5, men det gør jeg ikke i år. Ja, det er godt. Men du glæder dig? Ja, rigtig meget. Sig mig, hvad kan du vinde? Det ved jeg ikke endnu. Og det bliver jo spændende, og hvad du kan vinde, ikke? Men du glæder dig til turen. Har du trænet meget? Nej, men sidste år var jeg også med til det. Hvad nummer blev du? Ej, det ved jeg ikke, fordi jeg blev lidt... Jeg kom lidt sent på den, på grund af min store... Prøv lige at stå og hoppe lidt. Vi skal lige se din kondi. Du bliver nummer 1 i dag. På grund af min... Nej. På grund af min storebror, han fik sidestik, og så måtte jeg jo tilbage til ham. Held og lykke med det. Tak. Nu har vi Nina, altså kære Nina. Du skal ud og løbe. Ja, det skal jeg. Hvad får du til at løbe sådan? Det er... Jeg havde besluttet mig for, jeg har været op på rigtig mange kilo, og jeg har en lille søn, så jeg vil gerne leve længere. Du ser sund ud, men skal vi gætte på, at du bliver nummer 1 i dag? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Men, hvis du tror på det? Ikke engang, hvis jeg tror på det, men det er første gang i mange, mange år, mig, jeg deltager. Er det din mand, der har lukket dig til det? Nej, det er mig det. Selv. Du har selv gjort det. Ja. Skal du løbe sammen med nogle af vennerne? Nej. Du skal jeg kender ikke nogen her. Du skal alene herud. Ja, det er godt. Held og lykke med den i dag. Jo, tak skal du have. Du vinder, det ved jeg. Her har vi Lisa Bente, og jeg skal høre, Bente, vi starter med dig. Hvad får dig til at løbe? Jamen det er for at få det bedre. Det er simpelthen livskvalitet. Du skal ikke ud og score et fyr her til sommer og løbe efter ham? Overhovedet ikke, nej. Nej, det skal jeg ikke. Det er at have det bedre. Have det godt med sig selv, ja. Du ser veltrænet ud, så jeg tror, der er bare krummer i dig. Jamen det er der også, ja. Hvem har lukket dig til det? Det har Lis faktisk. Det er Lis? Ja. Du griner, Lis. Ja, det gør jeg. Ja. Hvordan fandt du ud af det, at nu skulle Bente med at løbe? Jamen, jeg startede med gruppetonsløberne og ville prøve en gang. For jeg har prøvet masser af gange at løbe, og det er aldrig blevet til noget. Men der blev jeg simpelthen bit af det. Ja. Så jeg synes jo, andre skulle have det lige så godt, som jeg har det. Ikke? Altså, i dag kan jeg slet ikke undvære det. Ja. Jeg skal altså, i hvert fald 3 gange om ugen. Hvis vi kunne løbe baglæns med kameraet foran jer, så jeg tror ikke, I kan følge med. Det tror jeg ikke. Så gjorde vi det, ikke? Held og lykke med det hele. Tak skal og så håber jeg, at det går rigtig godt for jer. Jo, tak. Men Kurt, han har løbet meget. Ja, mange. Hvordan mødte I hinanden? Var det på en løbetur? Nej, ikke på en løbetur. Det var det ikke. Det var i Nykøbing. Det var Nykøbing. Hvordan mødte I hinanden? Jeg var sygeplejerlev der. Eller, ja, og så mødte jeg Kurt. Det var sådan en fejltagelse, men det blev alligevel til noget. Ja, altså, Kurt kom løbende, og du spændte ben. Nej. Det kan jeg snart ikke huske. Det er jo snart mange år siden. Det er snart 60 år siden. Nej, er det tillykke med det? Ja, tillykke det er faktisk næste år, ja. Ja, ja. Altså, det er imponerende. Det får du at vide bagefter. Nu skal du er meget berømt lige nu. Ja. Det er du altså, ikke? Ved du hvad, held og lykke. Og så tager vi godt mod Kurt. Sørg for, at Kurt får massage, når han kommer hjem. Ja. Og det har man ikke glemt i din alder, vel? Nej, det er ikke så meget, han får. God fodmassage, ikke? Jo, prøver. Ha' det godt. Ja, lige måde. Over 5 minutter. Det er
skole ud, der var det siden, men jeg Diana, jeg skal lige høre, Diana og Selma, I kom ikke ud at løbe. Hvorfor? Er I tunge i røven, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Altså, det er bare, ja, vi gad ikke i dag. Vi skulle være sammen med nogle lækre drenge, så. Hvad med at løbe? Du skal ikke ud at løbe. Nej, men jeg har ikke de rigtige sko på. Du har ikke de rigtige sko på? Nej. Jamen, det er da ellers nogle kodesko, dem der. Nej. Ja. Hvad så? Har jeg været hjemme og kigge for meget på Justin Bieber? Ej, han er så ulækker. Og ham kan jeg ikke lide. Nå, men skal jeg løbe til næste år så? Ja. Det gør jeg ikke. Vi vil faktisk have med ja. 100. Nå, og du er sikker på, at du skal løbe til ja, næste år? Ja, selvfølgelig. Og hvad med de sko, du har på? Er det ikke gode nok? Nej, de er ikke så gode. Ellers vil jeg bare løbe på bare tæer. Okay, kan vi ikke se jer løbe sådan lidt? Jo! Kom så.
Tina, var det hårdt? Ja, det var hårdt. Men 2 kilometer, det er meget alligevel. Jo, det er det. Du var ikke blandt de hurtigste, Tina. Nej, lidt har jeg det. Men du har da ikke spist meget wienerbrød, det synes jeg ikke. Nej, det har jeg heller ikke. Nej, nej. Hvad spiser du da en sund mad? Ja, sund mad, ja. Også i dag? Grønt, ja, ja. Det skal det være. Hvad har du gjort forkert, siden du ikke blev nummer 1? Jeg har jo... Nummer 1, så... Ja. Det ved jeg ikke. Ej, jeg har gjort mig det bedste, hvad jeg kan. Det går godt, Tina. Helt, ja. Det var rigtig godt at se. Du ser frisk ud. Og nu er der gang i det hele. Helt ja. Bødrum ja. Løbet, ikke? Jo. Tillykke, Tina. Tak skal du have. I har været ude at løbe nu. Hvordan var, var det hårdt? 05. Lidt. Lidt? Hvad siger du? Ja, det var også lidt hårdt. Vi må ned og gå et par gange. Nå, må det gøre. Løb over hurtigt end dig. Jeg gik også lidt til. Ja, bliv ved med løb, bliv ved med løb. Og var hun ved at løbe fra dig? Ja, det må jeg sige. Her i spurten, der tog hun mig. Det var ikke mange år, før hun løber. Nej, det gør hun altså ikke. Okay. Ja. Hej. Hej. Christine, sig mig, du kom i mål. Hvad skete der med dig? Jeg vred om på min den her fod. Ja, det var den fod, det gik galt med? Ja. Ja, men bandede du? Hvad? Bandede du? Nej. Du må ikke bande, det må du ikke. Nej, men det gjorde jeg bare ikke. Ja, du har lyst til det, ikke? Hvad? Du har lyst til det. Nej, jeg stod bare nusset lidt ved min fod. Okay. Så løb jeg igen. Sig mig, lytter meget til Radio Sydhavsøerne? Ja. Hvorfor? Fordi der er meget tit 2 værter derinde, og der bliver stillet nogle sjove spørgsmål nogle gange. Så kan man sidde og svare på spørgsmålene og sige... Jeg troede kun, det var bare musik, du ville høre. Du kan også lide, når de snakker. Mm, det kan jeg faktisk. Hvad vil du sige? Vil du skulle sige noget til Radio Sydhavsøerne? Hvad vil du så sige til dem? Jeg vil sige, at de skulle fortsætte med deres gode ting. Okay. Velkommen i mål. Tak. Nina, du kom i mål. Men nu er det bananer, du spiser. Jamen, jeg skal bare have et eller andet at spise det aftensmaden. Det er godt. Og det er jo sundt. Har du været og købt 20 stykker for en 10'er, eller? Nej, nej, man får dem derhen, når man er ved at løbe. Nå, gør man det? Ja. Okay. Og du ser frisk ud nu? Ja, det er jeg også. Jeg tog kun den på 2 kilometer. Okay, tillykke med det. Tak. Martine, du ser meget træt ud. Ja. Det er jeg også. Er du ikke i kondi, Martine? Altså, jeg går til sport, men det er pause lige nu. Så jeg er ikke rigtig i god kondi lige nu. Nå, men du løb de 2 kilometer, og hvor lang tid så du der? Det fik jeg ikke lige. Det får du at vide, men du blev ikke nummer 1, vel? Nej, det gjorde jeg ikke. Men det gør heller ikke noget, vel? Nej, det gør det ikke. Hvad havde du musik i ørerne, da du løb? Nej. Ikke noget med Sydhavsøerne i ørerne? Nej. Men hvis du havde det, så havde du vundet? Det ved jeg ikke. Sikkert, måske. Du lytter til Radio Sydhavsøerne, gør du ikke? Jo, det gør jeg. Kan du lide den? Ja. Okay. Velkommen i mål. Tak. Du klarede den. Det gjorde det. Fanden er Jacob. Er der frisk, Jacob? Jacob, du er på. Ja. Du er køreklar. Jacob, tillykke med det. Tak skal du have. 6 kilometer, og se så frisk ud, som du gør. Ah, jeg føler mig ikke frisk lige nu. Altså, som 68-årig kunne jeg ikke lave den her der. Hvor gammel er du, Jacob? 43. 43? Ja. Jeg synes, det er stærkt gjort, det er det. Har du trænet meget? Ja, det må man sige. Hvad er det værste? Hvor langt? Altså, er der en periode, hvor det går rigtig ondt? Af en eller anden grund, så den sidste runde her er altid meget længere end de 2 andre. Den er længere? Ja, den er noget længere. Sig mig, Morten. Du er lidt af en sportsmand. Du træner lidt foran, gør du ikke? Jo, det gør jeg. Vi løber en 3-4 gange om ugen. Og så starter vi op på mandag med at træne boksning 3 gange om ugen igen. Ej, så du er boksetræner? Ja. Bokser du også kampe? Nej, det har jeg gjort. Nu er jeg blevet for gammel. Hvor gammel er du? Jeg er 38. 38? Jamen, man kan jo stadig bokse. Ikke så meget. Jeg er 68. Jeg bokser stadig på gaden. Jeg er kun med konen, ikke? Jeg har ikke nogen kone, så det er på gaden. Ja, det må man ikke. Sig mig, Niklas, var det hårdt, det her? Ja, det var stille og roligt. Altså. Men du er også medlem af bokseklubben her? Ja, det må man sige, ja. Og hvad hedder bokseklubben? Den hedder Nykomef Bokseklub. Og hvis unge mennesker her, der ser det program, gerne vil bo hernede og gerne gå til boksning, hvor går de hen? Så træner vi mandag, onsdag og fredag nede i Strandgade nummer 2. Strandgade nummer 2. Sig mig, Mellem, du har stået hæbet på alle dem, der kom, men det var nogle af bokseklubben. Bokser du også? Ja, det gør jeg. Jamen, rigtigt? Ja. Det vil sige, at du giver nogen på kassen, hvis der kommer nogen og slår dig rundt den. Det kunne tro, jeg gør. Ja. Hvad er en knock-out for en? Hvad er det for noget? Det er, når den kommer i gulvet. Det er ned under hagen. Det er ned under hagen, når man får en knock-out. Nå, ja. Sig mig, en mavepuster, det ved du alt om. Ja, tak. Jeg har fået en lillebror, en kæreste, der går til boksning, så dem...
Nå, altså, I er vild med bokser og bokseklubber? Ja, meget. Men hvad forskel er der? Er det kickboksning, eller? Nej, det er ganske almindelig boksning. Klassisk. Altså bare med næverne? Ja, bare med næverne. Det er godt. Og I slår en pro med næve. Må I se jeres hænder? Sådan. Det er godt. Tillykke med det. Tak skal du have. Allan, det var lidt af en løbetur. Ja, det var det med en god rute. Men du havde jo nogle børn med. Ja, ja, jeg tager Jacob og han med i dag. Men hvis du ikke havde dem med, havde du vundet. Jeg var i hvert fald nødt til at komme lidt hurtigere mål, ja. Okay. Men hvordan har børnene det? Jamen, vi har det fint. Ikke, Jacob? Ja, du er generet. Ja, det går. Og han har sovet. Ja. Men hvad får du til at lave sådan en løbetur? Jamen, det er jo for at holde en i gang, jo. Ja. Er mor på arbejde? Mor, hun passer den sidste. Han kommer her. Hvor mange børn har du da? Vi er også fire knægte. Er det rigtigt? Ja. Det er skal jeg også være løber? Ja. Ja. Skal du også løbe? Ja. Nej. Og du skal også være løber? Nej. Det er Sebastian, ikke også? Hej Sebastian. Nej, ikke i dag. Det er godt. Tak for det. Jamen, det var så lidt da. Du er ikke ude at løbe? Nej. Det siges, I det er dogne drenge alle sammen. Er I det? Nej. Men har I ikke nogen løbsko? Jo. Nej. Nej. Hvem har jeg? Ikke i dag. Og du har da en løbsko på? Nej. Men kunne du tænke dig at være med til at løbe næste år? Ja. Ej, det kan du godt, ikke? Ja. Sig mig, hvad laver I, når I ikke løber? Vi slapper af. Vi går rundt i butikken. Nej, ved du hvad? Vi går rundt i butikkerne. Sig mig, når I lytter på radio hernede, hvad lytter I til? Vi lytter til Sydhavsøerne. Okay, og den er værd at lytte til? Ja, ja, det er da rigtig sygt noget. Og du lytter også om Sydhavsøerne? Ja, en gang imellem. En gang? Hvad vil du sige, en gang imellem? Jeg er ikke så meget hjemme. Det er filmet. Det skal du gøre hver gang. Hvad? Det skal du gøre hver gang. Jeg ikke er hjemme, så er der ikke nogen mulighed for det. Nej, det er rigtigt. Okay. Men okay, I har set dem, der løb. Er det sjovt, der sker noget i en by ligesom her? Ja, det er rigtig fedt. Ja. Det ser mig som drenge. Har I nogle klubber at komme i, eller kede jer nogle gange? Nej, vi har pizzerier, vi går rundt i. Jamen, pizzeri kan man jo ikke leve af, vel? Vi laver damer-ti. Ja, ja. Vi laver okay. Vi laver damer-ti! Kan I hygge jer? Det er lige meget! Sur, surne!